Hej alle sammen. Håber I hygger jer derude. Det kan man sige, det gør vi i hvert fald. Vi sidder lige på en øl oven på en hård arbejdsdag, hvor vi har gjort klar til julefrokosten i aften, og vi glæder os meget til at se jer. Og Søren har lige lidt ting, han siger til jer. Vi har gjort os rigtig umage til, at vi får en hyggelig aften her i dag, så vi har også lavet en lille gave til jer. Og den gave, den kan I få kl. 4, så hvis I går ud på Hemsen og kigger op på den, så ligger der en lille gave, men I må først åbne den kl. 4. Fordi hvis I åbner den før, så ender det bare med, at I kommer ind før vi egentlig ønsker, at I gør, fordi vi er ikke helt klar endnu, som I kunne se. Så åbn den kl. 4, og så varmer mig og Tobias op imens.